Det var mere eller mindre det, der skete forleden dag, da en eller anden valgte at bakke min bil ind i min kammerats BMW. Heldig nok, det kun var trækkrogen og lidt af koferen. Og så kapsel maling. Og så 6.000 for koferen. Det er desværre noget, der kan ske, og i en bil uden bakkamera er risikoen for, at den slags sker rigtig stor. Det vil jeg selvfølgelig gerne undgå sker igen, og derfor har jeg undersøgt på nettet efter lidt forskellige muligheder. Så i dag vil jeg vise jer, hvordan jeg forhåbentlig undgår, at nogen bakker ind i min kammerats BMW igen. Okay. Damn. Jeg har undersøgt muligheden for at få installeret et bakkamera, og jeg blev stillet over for nogle forskellige muligheder. Enten skulle jeg vælge den besværlige løsning, som er at skifte bilens originale display til et nyt display, som understøtter et bakkamera, eller gå med den nemmere løsning, som er at finde et sekundært display, der understøtter et bakkamera. Og jeg valgte at gå med løsning nummer 2. Jeg har kontaktet Carport Go, som er et firma, der laver displays til biler, og de vil gerne støtte projektet. På nuværende tidspunkt er det eneste firma, der har 60 Hz displays, hvilket basically gør, at skærmen er super smooth, og derfor valgte jeg at gå med dem. De har sendt mig et T3 Pro display, som både har Apple CarPlay, Android Auto, og som man kan få et bakkamera til. Så det var den perfekte løsning for mig. Der er sådan en ting til at trykke i det. Power, audio, mic, USB. Det er sgu da fedt nu. Damn! Det ser clean ud. Lad os prøve at se. Det føles smooth. Det føles rigtig smooth. Damn! Så man kan vælge sit eget logo med en Bugatti. Det er ikke fordi jeg har en Bugatti, men det er sgu da rigtig cool. Når man slukker bilen og starter bilen, så slukker og tænder displayet automatisk. Oh my god, det er fandme cool. Alle de apps, som der fungerer til CarPlay, kan den bruge her. Så nu tester vi lige Spotify. Det er sådan lidt, når jeg har bagagerummet fyldt med Surrounds og Talaria, så bliver det meget rart. Så rammer du heller ikke stenkat. Nej, igen. Okay, så vi fandt ud af noget rimelig cool. Alright, så er det tid til at få bakkameraet monteret, så nu er det bare afsted hen til en af mine kammerater. Let's go! Okay, så for at få bakkameraet til at fungere, skal vi have en ledning, der går fra bakkameraet til displayet, og en anden ledning, der går fra bakkameraet til baklygten, så den kan registrere signalet, når man sætter bilen i bakgear. Det første vi gør, er at finde ind til ledningsnetværket. Skal der gå en ledning herfra? Det ligger lige her med forsigtighed. Værktøjskassen er kommet frem. Så skal vi finde den ledning, der går til baklygten. Nå, det var den baglygte. Enten skal du finde ledningsnet, eller skal du tage en prøvelampe, eller bare et multimeter, og så tage bak til og fra. Og så skal vi have en på stel, og så skal vi have en på pære, eller en på ledningen. Jeg sætter den i bakgear. Er du klar? Så prøv lige, jeg skal lave en ordentlig sådan stelforbindelse. Efter vi fandt den rigtige ledning, skal vi have en ledning til displayet. Sådan der. Og så begyndte vi at gøre klar til at kunne føre ledningen rundt i bilen. For at der ikke er nogen løse ledninger, fjerner vi skærmene, så ledningen kan løbe bag skærmen. Men der er nogen, der knækker. Har jeg ikke nogen nye lige nu? Og jeg skal hive alt den her caps. Yes. Og så skal vi have den under panel og op over til dig. Det ser sgu også pænt ud, ja. Tror du godt, den kan nå op til displayet herfra? Ja, okay, der er masser. Det er virkelig fedt. Kom. Så er den væk. Ja, så bare den nedenunder. Så er det tid til at montere displayet. Så skal displayet bare monteres lige her. Ja, jeg har trukket den der ind igennem, så den kan ligge beskyttet, i stedet for det, vi lavede i går. Ja, i går der havde vi bare stripset ledningen fast på her, men det var vi begge to enige om. Lad os hellere gøre det ordentligt. Så kan man så skubbe den ned igennem, og så kan man så sætte den fast her. Og så trække ledningen baglæns. Og inden vi begynder at lodde nogle ledninger, så tjekker vi lige, at de er placeret korrekt. Den er i bakgear nu. Oh my god.
Det er cool. Så skal vi bare lige have monteret bakkamera ordentligt. Okay, og så er lige et tip. Der er med at stå oven på loddekolben, når den varmer op. Efter loddet skal vi bare samle det hele igen. Så er det bare om at samle bilen igen. Så er den ready to go. Jeg var lidt nervøs for, at det ville være besværligt at montere bakkameraet, men det gik meget hurtigere, end jeg havde regnet med. Så nu er min kammerats BMW i sikkerhed indtil videre. Det er super nice at have et bakkamera nu, så man kan se, hvad man laver, når man bakker. Og displayet understøtter både Apple CarPlay og Android Auto, så jeg kan bruge Maps til at finde vej, når jeg skal besøge forskellige byer i fremtiden, hvilket er super cool. I den video her har vi fundet ud af, hvordan man kan smadre en BMW. Vi har fundet en løsning på problemet, og vi har installeret og tjekket, at bakkameraet fungerer. Der er blevet installeret bakkamera, så nu behøver jeg ikke at bekymre mig om, at nogen bakker ind i alt muligt med min bil igen. Hvis I er interesseret i selv at tjekke bakkameraet og displayet ud, så er der link i beskrivelsen, og I kan bruge min rabatkode ETSTRIP for at få ekstra af prisen. Hvis I har nogle yderligere spørgsmål, så skriv ned i kommentarfeltet. Hvis du kunne lide videoen, så like, og hvis du vil se, hvad der kommer op af videoer i fremtiden, så subscribe. Tusind tak for at se med, og indtil næste gang. Peace! Prøv igen. Dunk. Hold kæft, det er så godt. Ej, okay. Der skal lige lægge lidt mere i. Tag den lige op.